Vi skal nu se, hvordan du koder din styreboks ind på din IP-app. Du vælger menupunktet op i venstre hjørne og vælger derefter indlæg enhed. Du kan nu sætte strøm til din styreboks. Indtast de sidste 4 cifre i enhedsnummer, eller scan QR-koden, som du finder under styreboksen eller i manualen. Når indlæringsprocessen er afsluttet, skal du tildele et rum. Fordi det er styreboksen, du er i gang med at kode på, kan du med fordel kalde rummet for styreboks. Herefter skal du vælge enhedens navn. Her kan du se, at det er en styreboks med 6 zoner. Du kan nu se de forskellige varmekredsløb på din styreboks. Fordi du kan bruge zone 1 til pumpestyring, starter vi fra zone 2. Her skal du oprette et rum, som zone 2 er tilknyttet. Det kunne f.eks. være en stue. Du kan nu vælge zone 3 og oprette et nyt rum. Sådan fortsætter du, indtil du har kodet alle dine rum ind på styreboksen. Som sagt kan du bruge zone 1 til pumpestartstop. Det gør du ved at vælge kredsen, vælge lokal pumpestyring og sørge for, at den er slået til. Så kører pumpen over zone 1. Du skal være opmærksom på, at der kan være 2 minutters forsinkelse på pumpen. Du vil nu kunne se alle dine rum på forsiden. Der vil ikke være vist temperaturer, fordi vi ikke har kodet rumfølere på endnu. Du er selvfølgelig altid velkommen til at kontakte vores kundeservice for support.